Hjortholm Kostskole er en døgninstitution, som ligger her i Fuglebjerg i virkelig fantastiske omgivelser mellem Næstved og Slagelse. Vi har ligget her i rigtig, rigtig mange år, faktisk i 187 år, siden 1833. Og det betyder, at al børneforsorg er udsprunget fra den her institution. Vi har i 187 år modtaget børn og unge fra hele landet, som bor her, og vi arbejder med rigtig gode resultater. De børn og unge, som bor her på Hjortholm Kostskole, det er jo børn og unge mennesker, som af forskellige årsager ikke kan bo hjemme hos deres forældre. Det kan være en kortere eller en længere periode, man kan bo her. Her på Hjortholm Kostskole der er det rigtig vigtigt for os at skabe et miljø og et fællesskab, hvor de unge mennesker de kan udvikle sig både socialt, psykisk og fagligt. Lige nu der bor der 22 børn og unge her, og de bor i 3 forskellige bogrupper. Vi har et børnehus, som er for børn imellem 6 og 12 år. Og så har vi 2 ungegrupper, hvor man er fra 13 år og til 18 år, når man bor. Der er cirka plads til 8-10 børn eller unge mennesker i hver bogruppe, men vi deler dem op sådan, at man har så små enheder som muligt. Det vil sige, for eksempel i vores børnehus, der er der 8 børn, men de bor 4 i den ene ende og 4 i den anden ende. Og det giver rigtig god mening. Vi er altid på udkig efter de uanede muligheder. Og det er afgørende for os, at vi får skabt de situationer, hvor børnene og de unge mennesker de kan føle, at de lykkes i fællesskab med andre. Børn og unge er ikke problemet. De viser os problemet. Og alle gør det bedste, de kan.